Jeg startede for 6 år siden og var med til at starte folkeinformation op, som det hedder. Det gik meget hurtigt op for mig, at der var langt fra Bøder til Gellerup. Så det besluttede jeg ret hurtigt, at når mine unge mennesker flyttede hjemmefra, så ville jeg, uden de hørte det, råbe hurra og sige, så kan jeg flytte til Gellerup. Her i opgangen, der bor der en gammel dame, som er ret syg, og hun fandt jo så ud af, at der var trafik med møbler, så pludselig stod hun her, og så gav hun mig hånden, og så sagde hun velbekomme. Og jeg kunne ret hurtigt høre, hun mente velkommen. Det er 2 år siden, jeg flyttede herud, og det har bestemt ikke fortrudt. Det er sjovere at være til stede her, hvor tingene sker, end bare at høre om dem. Og når jeg så siger, at tingene sker, så vil jeg sige, at der sker ikke så meget af det, som andre tror, der sker herude. Den største oplevelse, jeg har haft i de 6 år, jeg har arbejdet her, det er et gammelt ægtepar, som er kommet hertil som flygtninge. De havde den sorg at miste deres datter, som var flygtet fra Irak til Syrien, som var alene med en 8-årig pige. Så ville de gerne have hjælp til at få den her pige til Danmark. Det var ikke så nemt, men vi kæmpede en brav kamp sammen. Udlændingeservice, de blev ved med at trække sagen i langdrag, og jeg blev ved med at stå fast. Fordi det kan ikke passe, vel? Det kan simpelthen ikke passe, at en 8-årig pige, forældreløs, uden familie, er i et for hende fremmed land, og hun har en bedstefar og en bedstemor i Danmark. Det kan simpelthen ikke passe. Så den dag, hun stod her, og de kom, de der stolte bedsteforældre, hun havde jo ikke anden familie end dem. Og det første, de gør, da de kommer her til Gellerup med pigen, det er at gå til mig. Og se, her er hun. Da de kommer ind der med den lille pige, så er der ikke et øje tørt. Alle bibliotekspersonale og mine kolleger og sådan noget. Det var meget stærkt, at jeg havde været med til at gøre en forskel der. Men det tog et år. Og da de sidste år ville en tur til Syrien, bedsteforældrene med hende her, pigen, som jo efterhånden er blevet større, så sagde hun, hun ikke ville med. Hun ville ikke forlade Danmark. Så sagde de, hun skulle med. Så sagde hun, okay, en dag. Så det var godt, vi fik hende til Danmark.